En af de skiveskæresmaskiner, der bliver afprøvet i OptiTill-projektet, hedder Big Disk Zero Till, der produceres af engelske Weaving Machinery. Maskinen er leaset af Gregers Nellemann, der har Ågård Gods. Jeg hedder Rasmus Hansen, kommer fra Ågård Gods. Gods, der ligger i Gørlå, mellem Kalborg og Slagelse. Vi har sådan en weaving maskine her fra England af. Gregers, han har sidste år, der var han i England, over på deres fabrik, Weavings fabrik. Og han var helt skudt i den. Og så tænkte jeg, at den skal han da prøve at have med hjem. Så helt sidste års tid, der har han så arbejdet på at knokle med at få den hjem, og så er det endelig lykkedes nu. Vi har selv fået den hjem. Gregers har selv stået for at få importen af den. Jeg placerer såsæd og gødning imellem de to tallerkener her. Det er sådan set det eneste, at den gør ved jorden. Hvis du har for eksempel kørt i en gammel græsmark eller en udlægsmark eller noget, så kan du ikke se, den har været der overhovedet. Ikke andet laver en lille rand. Så har vi så trykrullerne bagpå her, der ligesom skal lukke randen til bagefter. Vores erfaringer er rigtig gode og positive. Den er nem at så ind, den er nem at indstille. Den er nem at have med at gøre i det hele taget. Det er den. Den gør det rigtig godt. Princippet er super godt inde. Det er den. Altså hvis man er ude efter det der med, at man skal rode så lidt i jorden som muligt, og lade regne om man gør arbejde, så er det sådan en maskine, jeg skal have det. Det synes jeg egentlig som over i den anden side. Med at du trykker på knappen, og den kommer ind på toget, når den op på computer, og sætter sig tal ind. Ellers har vi kørt med en 4 meter rapid. Og så har vi haft en Simba Expresshav foran, inden vi såede. For lige at løsne jorden, da vi kører pløjfri dyrkning. Og hvis det havde været rigtig slemt, så har vi en Simba SL-hav med krubtænder. Vi har sået en mark ved siden af den mark, vi har siddet rapiden med. Og rapiden den har fået en gang med havnen, eller den mark med rapiden den har fået en gang med havnen, og så bare rapiden oveni. Hvorimod af den her, den var bare, det var bare efterafgrøder fra sidste år, vi kørte i. Og det andet, der spiger det altså lidt hurtigere end med den her. Så det kan godt være, at man skal lige et par dage foran med såningen med sådan en her. Jamen direkte såning i udlæg eller et eller andet, hvor vi har fået en udlæg op, der klarede det utroligt godt. Du kunne bare køre direkte i, hvor rapiden skulle havs først, eller så kunne den slet ikke køre i det. Det er, den kan stoppe imellem disten, eller hvis nu der er for mange sten, og jorden er for sande på én gang, så kan den nemt komme til at slæve om bagpå foran disten. Så der skulle man nok vælge sådan en tandmaskine i stedet for, ikke? Men det kommer jo an på, om man vil rode jorden, eller man ikke rode jorden, eller hvad man har lyst til.